alle sammen og velkommen til den her video. I den her video skal vi lave en no thumbs challenge. Og vi har noget tape her, som vi lige skal have viklet ind i. Så lad os bare gøre det. Ja, i hvert fald vores tommelfinger inde i. Og så har vi nogle... Så har vi 6 ting vi skal prøve. Jeg har for eksempel åbne eller sådan noget. For eksempel vi har en mandarin. Kan jeg sige det? Så jeg starter lige med slik, vi skal prøve og så videre. Så tag den. Nej, tag den. Så kører vi her. Jeg kan bløde ud med tommelfinger. Det er vel fint nok, men jeg skal også have det af. Kan du med dine tommelfinger? Ikke helt noget. Kan du bruge dem? Nej. Okay, kom med den. Okay, jeg skal lige. Sådan. Gør du det på dig selv, eller hvad? Ja, du kan ikke gøre det på mig. Jeg har ikke nogen tommelfinger. Det er lige meget. Okay. Fuck, det føles underligt. Ej, den her finger, den kommer hele tiden til at komme ud herfra. Så. Kan jeg heller ikke bruge mine tommelfinger der. Jeg skal lige bruge nogen til at tage den anden. Men jeg kan lige, jeg beder lige min mor om det, så jeg kommer lige tilbage lige om lidt. Så har jeg fået viklet den fast. Men i hvert fald jeg slet ikke bruge mine tommelfinger, især ikke den her. Heller ikke den her. Især så jeg skal lige sove lidt. Okay, så lad os bare begynde. Yes. Vi starter med, at vi skal åbne sådan en her. Vi starter sådan lidt let. Åbne sådan en her. Og reglerne går ud på, og den der åbner den fast, får et point, og man må ikke snyde. Man må godt bruge hænderne og sådan, men man må ikke bruge tommelfingrene. Og munden. Sådan. Eller? Ja, det må vi godt. Må vi? Ja. Nice. Men du må ikke, for eksempel sådan nogle kan du må ikke bare byde den over. Okay. Så lad os komme i gang. 1, 2, 3 nu. Ja, den vandt Emma, så der er så 1-0 til hende. Okay, den ligger vi lige herovre. Okay. Så tager vi marmeladeglasset. Den kan jeg ikke åbne. Okay, er du klar? 1, 2, 3 nu. Åbne! Jeg vandt! Nej, det gjorde jeg. Nej, det gjorde jeg. Min, det var mest. Nej, lige min, den var helt åben. Nå, okay. Så er der 1-1. Jeg ved godt, I ikke lige kunne se det, men vi kunne ikke have det over på samme tid. Nej, så. Ja. Ja, sådan er det måske lidt bedre. Sådan der. Vi ser nu. Godt. Okay, så tager vi... Så er der 1-1 til os. Ja. Eller 1-1 til Spektrum. Så tager vi neglelak her. Fuck, den der svær åbne egentlig. Okay, 1, 2, 3 nu. Så der er lidt tør i munden. Jeg vandt! Jeg fik den åbnet. Min var næsten åben. Så er der 2-1 til mig. Yeah. Så skal vi åbne en mandarin. Nej, det kan jeg ikke. Okay. 1, 2, 3 nu. Jeg lover ikke, at den splatter lidt i det. Du må ikke bruge dine tommelfinger. Det gør jeg heller ikke. Det kan jeg jo ligesom heller ikke. Det er ligesom tippet fast. Ja, okay. Fed. Ej, stop! Nej, det var dårligt. Og jeg er god til at bruge mine fingre. Peeled off! Ha! Se, ja, min er fri. Jeg vandt. Sådan der. Jeg vandt. Nej, det var mig. 3-1. Ja, jeg kan ikke nå det. Jeg kan godt nå det, hvis jeg vinder de her to. Mm.
Og så vil han afgørende til sidst. Ja. Okay. Den er vildt træls. Nå. Ja. Så kommer vi bare videre. Så skal vi åbne sådan en her. Karamel. Nej, vi åbner karamel. Oh my god. Vi har... Det er 2 ens karameller sådan. Ja. Men vi har meget forskellige smage. Ja. Jeg har det sådan, hvor der, hun har det med lakrids, jeg har det med karamelchokolade. Og man skal have den ind i munden, før man er færdig, okay? Nej. Papiret, det skal bare ligge ved siden af. Nej, nu skal vi have papiret af. Nu skal jeg kunne Ja, men altså, det er det, jeg mener. 1, 2, 3. Nej, hvad værd? Færdig. Wow, jeg er virkelig dårlig til det her shit. Ja. Yeah. Ja, det magter jeg. Så er sådan en marin. Okay. Så er der 4 til mig. Ja. Det vender den This forkert. one. Goodbye. Som skuldbar. Can you see it? Can you see it? Det håber jeg kan. Okay. Ja. Lad være. Med hvad? Nu skubber du til mig. Er du klar? Ja. 1, 2, 3 nu. Nej! Okay, så står der 4-2 til mig, så jeg vandt. Nej, okay, det ved jeg ikke lige. Det gør jeg. Jeg vandt. Nej, det gør jeg ikke. Yep. Ja. Nå, tak fordi I så med i den her video. Håber I kunne lide den, og giv gerne et like. Og subscribe til vores kanal, hvis du gerne vil se mere. Og så spørger vores næste video. Hej hej. Hej. Mwah.